Starter med at stå med skulderbredde mellem fødderne og et let slip i knæene. Tæerne skal pege ret frem. Skulderbredde mellem fødderne. Fødderne er parallelle. Og et let slip i knæene. Bare ganske let, så knæleddet ikke er låst. Står du først og mærker, at du står der, du mærker din egen ground. Mærker fotsålens kontakt til gulvet, til jorden. Det er dit udgangspunkt. Så lad du håndfladerne komme i bønneposition eller i namaste. Begge håndfladerne møder hverandre. Der sker en energibalancering her mellem højre og venstre side af kroppen. Så fører du venstre hånd på en indpust op til din pande, mens højre hånd går ned til kroppens centrum. Venstre følger efter, ned for at finde hvile i højre håndflade, og tomlerne mødes. Og her står du bitte lidt, hjerne med lukkede øjne, tuner ind til, at du skal til at gøre de første 6 bevægelserne i bevægelsessekvensen Tai Chi Chi Gong. Du tuner ind til dit hjerte, vækker hjertets smil ved at tænke på nogen eller noget, som gør dit hjerte klar. Og i den energi af kærlig venlighed udfører du dine bevægelser. Første bevægelse, åbningen, hvor vi samtidig grounder os selv. Puste ind, armene går op. Puste ud, armene går ned og op i knæene. Ned i knæene, indpust, op, udpust. Pust ind. Skyve nedover med hænderne og fødderne opover. Så energien den bevæger sig, skyver ned mod jorden og op igennem kroppen og ud gennem toppen af hovedet. Opmærksom nærvær i bevægelsen. Helt til stede der bevægelsen er. Sidste gang med nummer 1. Videre i nummer 2. Puste ind. Du står med let slip i knæene. Åbne brystkassen. Åbne hjertet. Åbne brystkassen. Åbne til lungerne. Til lungeenergien og hjerteenergien. Og du puster ind og bevæger dig lidt frem på tæerne. Puster ud og lidt tilbage på hælen. Følger bevægelsen med dit opmærksomme nærvær. Husk det indre smil. Du står og smiler lidt til dig selv i venlighed. Sidste gang. Armene går ned, og du synker ned i knæene. Op i den næste, som kaldes regnbuedansen. Armene op over toppen af hovedet. Så går du til den ene side. Pust ind. Til den andre side. Flytter vægten over i modsatte ben.
Pust ind og pust ud, når du går til siden. Sidste gang til den. Videre i skilleskyerne, mens du cirkler med armene. Her lader du blikket gå ned mod jorden, og her lader du blikket dit gå op mod himmelenergien. Ned i knæene, puste ind, skilleskyerne, mens du cirkler med armene. Næste, sidste, før vi går over i rullende armer, ned i knæene, så har du armene slik, og så bevæger du dig bakover. Der må jeg gå lidt frem. Lad hænderne passere forbi hverandre til modsatte side. Ned i knæene, når du går frem. Rejse dig i knæene, når du går tilbage. Blikket følger bevægelsen. Håndfladerne op. Rullende armer. Sidste gang. Over i den sidste af de 6. Ro båden til midten af søen. Der er det ned i knæene, skyve hofterne frem. Pust ind op over toppen af hovedet. Ned i knæene, skyve frem, lårbækken. I en bue, sådan at hele kroppen hele vejen op igennem hovedet bak. Op med armene. Ro båden til midten af søen. Sidste gang. Og det var del 1, 6 bevægelser af de 18. Og du kan afslutte de her 6 med at lade dine håndflader finde hvile på kroppens centrum. Højre hånd ind først, venstre op på. Og modsat hvis du er mand. Kvinder har højre hånd inderst, mænd har venstre hånd inderst. Du lader tommel og pegefinger hvile omkring håndleddet, så slapper du af i fingrene. Gerne luk øjnene. Pust ned til dit center, til kroppens centrum, til Dantian. Tænk, at energien vender tilbage hertil. I en centrering. Mærk dine fødder.
Så slipper du armene, først den ene, venstre og højre følger efter ned langs siden af kroppen. Og så er du færdig med modul 1. Lykke til med modul 1, med praksis af modul 1.